Sidste gang spillede vi allerede lidt Mario Strikers Battle League Football, men vi kom ikke rigtig ind på multiplayeren og i specielt online-delen af den. Og vi mangler som sådan også vores endelige dom over spillet. Så alt det får vi indhentet i dag. Mario Strikers Battle League Football er det tredje udspil i arcade fodboldserien, hvor Mario, Luigi, Peach og Bowser og mange andre træder ind på grønsværen og ordret nogle gange brænder banen af. Gameplayet er ikke revolutionerende og minder i grundopbygningen meget om de tidligere udspil. Man kan aflevere højt, lavt, skyde, takle og lave et hyperstrike, der, hvis det går ind, direkte giver 2 point på tavlen. Offline kan man spille lidt forskellige cups mod computeren og dermed tjene mønter, så man kan investere i forskellige grej, der kan omfordele karakterernes skill points. Det vil sige, så bliver man for eksempel lidt hurtigere, men til gengæld også lidt svagere. Inden på banen er der rigtig dejlig forskel mellem spillerne, og der er en tilpas mængde af tilfældigheder. Stolpe ind, stolpe ud, og bare generelt en rigtig god boldfysik. Det der så for alvor elskede denne serie fra lignende spil, som f.eks. FIFA Street eller Captain Tsubasa, er items. Og det er i princippet direkte Mario Kart items hævet ind på fodboldbanen. Og der kan til tider ske rigtig meget på ens lille Nintendo Switch-skærm. Men selvom der er alle mulige vilde muligheder, så kan man altså også score helt traditionelt ud af det almindelige spil. Især fordi ens timing er super vigtigt. Man kan f.eks. lave det perfekte skud, som har en meget bedre chance for at gå ind, hvis man slipper knappen på det rigtige tidspunkt. Og det er ligeledes vigtigt, hvordan man timer sine taklinger, da modstanderen har mulighed for at undvige dem. Og hvis man altså mistimer sine taklinger, så falder man eller ryger direkte ind i hegnet og får stød. Og det betyder i sidste ende, at man i en kort periode spiller 3 mod 4. Gameplaymæssigt er spillet bare super godt, da der er rigtig stor fordel i, hvis man laver nogle gode aktioner. Men til gengæld er så de belønninger, man får uden for banen, lidt lunkne. Der er ingen historie, og der er ikke rigtig nogen mål at arbejde hen imod. Der er ingen karakterer, der skal unlockes, og man kan ret hurtigt få det grej, man gerne vil have. Og så er det egentlig ikke meget til overs, end bare at spille, fordi man synes, at gameplayet er sjovt. Man kan måske også synes, at det er sjovt at spille mod andre, og der er vi så havnet ved det, der nok er spillets kerneområde, hvor spillet måske også får lidt mere langtidsholdbarhed, nemlig online multiplayeren. Her laver man eller tilslutter man sig en klub, og så kan man ellers bare spille kampe mod andre fra andre klubber. Det kan man enten gøre alene i en 1-mod-1, eller sammen med en ven hjemme i sofaen, og så kan man sammen spille online mod andre spillere. Belønningen for at spille online er selvfølgelig, at man kan rykke op og ned i divisioner, alt efter hvor mange point ens hold skraber sammen. Og at man får gear, som man så kan investere i at lave om på sin banehalvdel, f.eks. i form af et nyt hegn. Jeg synes faktisk, at spillet det spilles rigtig godt online, og langt de fleste kampe kører også flydende, og der er ingen problemer med at ramme den rette timing. Nogle gange kan der godt være dårlig forbindelse, men det sker slet ikke så tit, som man har set det ved andre Nintendo-spil. Jeg har dog et stort problem med online-delen. Den virker til at være den centrale del af spiloplevelsen, og det kan jeg som sådan godt følge, da gameplayet er tilpas dybt til, at bare det, at man spiller mod nye spillere, ændrer kampenes dynamik, og det er det, der gør det interessant at spille online. Men der er ingen, vitterligt ingen mulighed for at kommunikere med andre. Voice chat havde jeg ikke forventet,
Men at der ikke engang er en quick chat, hvor man bare lige kan sige flot mål eller tak for kampen, det er simpelthen for ringe. Og netop i interaktion med andre ligger der tit en stor del af underholdning, når man spiller online. Gameplaymæssigt er det et fantastisk spil, men det er alligevel lidt tødt. At jeg personligt er skuffet over, at der mangler en story mode, fordi man fokuserer på online-delen, det er én ting. Men at man i online-delen så ikke engang kan kommunikere med andre, det er lidt absurd. Men det er også meget Nintendo-agtigt at gøre.